Men velkommen til unge byrådsmøde, siger jeg til alle, der vil følge det her i Ishøj, og det plejer der at være ret mange, der gør. I har arbejdet hele dagen, lige fra i morges, med at formulere dels, hvor I vil høre til, hvilket parti I vil høre til, men også de forslag, der så skal stilles til det unge byrådsmøde, der starter her nu. Og der er indleveret 4 forslag, og dem vil jeg lige kort gøre rede for, inden I hver især fra de enkelte partier får lov til at forklare lidt omkring det, og så er der debat om det bagefter. Så velkommen til. Jeg håber på, at vi får et godt møde, også med nogle gode beslutninger og nogle gode resultater. Det første, der er foreslået fra et parti, partiet Skraldealliancen, Skraldepatruljen, fremlægger forslaget Skraldepatruljen. Forslaget omhandler en gruppe skraldeeksperter, der kan guide blandt andet børnehavebørn og skoleelever til at skralde bæredygtigt, så vi fremmer miljøbevidst tænkning blandt unge. Og der er en baggrund og motivation for forslaget. Når vi går rundt på gaderne i Ishøj, ligger der utrolig meget skrald, og vi ved fra undervisning, at skrald forurener rigtig meget. Vores klima er i forvejen meget belastet, og det er derfor vigtigt, at vi gør noget i Ishøj, der kan gøre en forskel. Vi beskæftiger os alle med skrald, og det er derfor muligt for os alle at gøre en forskel, hvis vi er oplyste om, hvad vi kan gøre. Det er forslaget, så ligger der lidt om, hvordan I tænker, det skal realiseres. Det skal I selvfølgelig selv have lov at gøre rede for. Og så på et tidspunkt længere hen i processen her med ungebyrådsmøde, så vil vi selvfølgelig også træffe beslutning om det. Og så er der et andet parti, der kalder sig Løs Kurs. Ungdomsskolen ud i aften, klubberne. Der fremlægges et forslag, ungdomsskolen ud i aftenklubberne, og baggrund og motivation for det, det er, at unge i Ishøj Kommune har mange muligheder for at deltage i aktiviteter. Vores ungdomsskole har et stort udvalg af aktiviteter, arrangementer med videre. Desværre er der alt for mange, der ikke gør brug af tilbudene, og da ungdomsskolens tilbud giver god mulighed for at knytte fællesskaber på tværs af skoler, vennekreds og geografisk placering, så mener vi, at man bør opnå bedre trivsel og partnerskaber for handling på kommunal plan ved at få flere til at deltage. Og så, ja, der har foreslået det, ønsker vi et samarbejde mellem ungdomsskolen, aftenklubberne og elevrådene på skolerne. Det tredje forslag er fra partiet, der kalder sig De Unge Stemme. Mød en ung dag. Og det er et forslag, der fremlægges. Baggrund og motivation er, at mange unge har det svært ved at tale om sådan noget som det her. Dagen skal hjælpe de unge til at forstå, hvorfor det er ok at have det svært, og lære om forskellige muligheder for, hvordan man kan få hjælp. Og så bliver man rystet sammen og skal sætte ord på, hvordan man går og har det, og finder ud af, at mange andre også har det sådan. Og realiseringen er jo, at I foreslår en dag om året for 7. til 9. klasse. Vi vender tilbage til det forslag, det sidste, hvor der er et parti, der kalder sig Parti 13, oprettelse af 2 klimaklasser, er der foreslået. Og partiet 13 ønsker, at der oprettes 2 klimaklasser i Ishøj Kommune, en for 7. og 8. klasse og en klasse for 9. klasse. Og de 2 klimaklasser arbejder seriøst med eksisterende problemstillinger vedrørende klimaet. De unge kan tilmelde sig en plads, inden de skal starte i 7. klasse, og man kan tilmelde sig, inden man starter i 9. klasse. Der ligger en længere baggrund for det, og sætte fokus på klimaproblemer, og udvikle elevernes forståelse for klimaudfordringer, løsningsmuligheder og innovation på klimaområdet. Der skal bygges en CO2-neutral base,
hvor meget af det faglige undervisning skal foregå. Resten af undervisningen skal foregå i praksis og inkluderende i forhold til det almindelige folkeskolepensum. Det er jo et ædelt motiv, og det vil også fremgå af det, der bliver fremlagt nu fra de enkelte partiers side. Det er de fire forslag, som er stillet her til byrådsmøde i dag, unge byrådsmøde. Så det bliver spændende at høre både fremlæggelsen af det, og så selvfølgelig den videre diskussion af de her ting. Så jeg vil starte med partiet Skraldealliancen om forslaget om en skraldepatrulje, og så vil jeg bede en fra det parti om at forelægge og gøre rede for det her forslag. Og I trykker jeg bare ind, og jeg har allerede fået forslaget til Talha. Værsgo. Yes, vi er partiet Skraldealliance, og vi er kommet på ideen Skraldepatruljen. Det har vi, fordi at vi vil skabe et bedre miljø for vores næste ved at samle skrald. Og det gør vi for at minimere CO2-udslippet, kræftfremkaldende sygdomme og gøre grundvandet noget renere. Det andet argument vil så være at skabe et fællesskab på tværs af skoler med udgangspunkt i på en fælles mærkesag. Vores tredje argument vil være, at vedkommende vil få indblik og viden på skrald. Noget af det, patruljen blandt andet kunne lave, er at udpege en rollemodel med forskellige seksualiteter, personligheder og en anden kultur og en anden kulturel baggrund og så videre. På den måde kunne man se op til at rollemodellen vil så være et forbillede for de små til at samle skrald eller lade være med at smide skrald. Det andet, man kunne planlægge, er en orienteringsløb, der kunne handle om skrald. Yes. Det var det. Er der nogen af jer andre, der er i den partigruppe, der ønsker at sige noget, så markerer I bare. Ikke tilfælde endnu. Og bemærkninger fra jer andre til det forslag, I er velkomne til. Bare tryk jer ind. Hvis jeg skal kunne se det, skal I trykke jer ind, selvfølgelig, så får I ordet. Ja, jeg kan da se nogen. Vi har Sofus her. Nej, det er mig. Jeg vil bare spørge, hvordan vil I så få folk til sådan at være skraldekspert eller melde sig til det? Var der flere? Jo, det var der. Og det var helt nede ved, hvad står der, Hanne? Ja. Hvad gør skraldepatruljerne? Ahmed? Jeg vil godt svare på den med den, som Jens spurgte om. Kan du godt sige det spørgsmål igen? Du skal tale højt ind i mikrofonen. Ja. Så man har tre frivillige for hver skole, så man bliver valgt indenfor. Altså, der må elevrådet, de vælger tre frivillige for hver skole i Ishøj. Og så kommer man ind i den her skraldforening, og så bliver man uddannet, og så efter sommerferien til det næste skoleår, så begynder vi på det. Okay, og Tala, værsgo. Yes, for at svare på Hannes spørgsmål. Patruljen planlægger i hvert fald, altså vi er i hvert fald kommet på to eksempler på, hvad man kunne lave som en rollemodel, man kunne se op til, eller et orienteringsløb. Og det kommer de til at udvikle i legepatruljen, forhåbentlig. Ja. Han er igen. Lidt øjeblik. Du skal lige vente til den bliver rød. Ja. Hvad er en skraldeekspert? Ja. Jamen det er der pludselig en hel masse, der vil sige noget om. Kan jeg ikke læse navnet der? Er det
Taler igen? Yes. Okay, det er dig. Værsgo. For at svare på andet spørgsmål. Ja. En skraldeekspert er en, som rådgiver eleverne i den her skraldepatrulje til at blive små naturvejledere. Altså, det kan også kaldes en naturvejleder i stedet for skraldekonsulent eller noget i den stil. Ja. Du fik svar på det. Tak. Og andre, der vil sige noget? Malou? Ja, jeg er bare en lille smule nysgerrig på, hvornår skraldepatruljen skal foregå. Skal det være efter skole, eller skal det være i skoletiden? Sofus. Hvad? Ja, jamen, jeg skal lige give dig ordet først, lige et øjeblik. Jeg skulle bare spørge, så i dette tilfælde, så er skraldeeksperten, det er en der er uddannet, eller hvordan? En skraldeekspert, det får du lige svaret på om et øjeblik. Og Karima, det er dig først. Ja, jeg vil egentlig bare gerne spørge om, hvad er formålet med det? Altså med den her uddannelse eller den her vejledning. Hvad skal man bruge det til? Hvad tænker I, at jeg målet er med det? Tala. For at svare på Karimas spørgsmål, det er for at... Altså for at minimere CO2-udslippet og alt muligt andet, der er dårligt for naturen. Og det vil vi så lære de små om, altså tidligt nok, så de også kan gøre en forskel for fremtiden. Anton? Hvordan vil I have, at viden hos de små kommer til at sidde fast? Så de kommer til at lære, at de skal smide deres skrald ud op igennem årene. Ahmed? Det var den forkerte. Jeg skal lige have fat i den rigtige. Nu er den rigtige. For at svare på Antons spørgsmål. Det er ikke så meget viden. Det er mere, at vi inspirerer dem til det. Og vi vil tro, at børn de vil godt kunne gøre en forskel videre i fremtiden. Ja tak. Og så nu er det Karima. Ja, værsgo. Jamen, altså det, jeg tænker, altså, er det fordi, man skal lære at, så sådan, at hvad hedder det, adskille sit skrald? Og hvis man så skulle det, hvordan skulle det så foregå? Det kræver jo også måske altså, indkøb af skraldspand. Det er jo ikke alle steder Ishøj, at der er den her fordeling. Der er der bare en container, hvor du kan smide det hele i. Så altså, hvordan skal det fungere sådan i praksis? Ja. Værsgo, Tala. Den røg ud igen. Det er, at vi vil lære de små fra starten af, hvad det betyder at smide en bananskrald ude på en sti, eller sølvpapir på en sti. Altså, kan du følge mig? Hvilken betydning det har for naturen, og for dig, og for din næste. Tak. Nu skal jeg lige have det navnet derovre. Ja, det er Sofus her. Så trykker jeg ind her. Værsgo. Ja, jeg er nysgerrig på, hvad formålet er med det her orienteringsløb, du nævner. Ja. Vi skal lige høre, om der er andre spørgsmål til jer. I skal nok få lov at samle op til sidst, for så tager vi dem først nemlig. De skal jo svare på mange ting, ikke? Og så er det Vanja. Som Jens David spurgte om før, er det i skoletiden, eller er det efter skole, det her det foregår? Ja. Og jeg skal lige høre, om der er flere her, der vil sige noget til jer. I skal nok få lov at svare. Ja, der har med det at gøre. For ellers tager vi Jens David. Jeg fik ikke rigtig svar på mit spørgsmål før. Den skraldekspert, var det så en, der var uddannet? Eller hvordan ville det være? Og lige en til. Sebastian? Så hvis jeg forstår det rigtigt, så er det skraldeksperter, der lærer nogle børn, der går i skole, hvordan noget om skrald, som så sender videre til børnehaven.
Er det rigtigt? Nu har I fået en række spørgsmål. Værsgo, Tala. Ja, for at svare på Vanjas og Jens spørgsmål, det er ikke noget, vi har taget stilling til. Det er noget, dem, som er i gruppen, altså dem, der som er i rådet, skal tage stilling til i fremtiden. Og Ahmad også. Til at svare på Jens spørgsmål. Formålet ved det orienteringsløb, det er, at du løber ligesom et motionsløb, og så er der forskellige poster, men ved de poster, så lærer du bare om skrald, hvor du får viden. For eksempel, vidste du, at bla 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 bla, så du får mere viden om skrald, i stedet for at du bare løber. Godt. I har fået lov at stille alle de spørgsmål til dem, som vi kan. Vi kan selvfølgelig stille flere spørgsmål, skal vi nok lade være med. Men, og jeg siger tak mange gange til det her forslag. Altså det vi kan gøre, så vidt jeg kan se på det, altså det I foreslår, det er, at der etableres en skraldepatrulje. At det tror jeg som heller ikke, der er nogen, der er imod, at man begynder at undersøge det. Og det der skal, man kan kun gøre det ved, at man nedsætter en gruppe, der skal undersøge det nærmere. Og jeg forestiller mig, hvis det skal blive realiseret, at det er så eleverne, altså det fælles elevråd, der står for det og hjælper til med at få nedsat denne her gruppe og sørge for, at der er en bred repræsentation i det. Så jeg kunne foreslå, at vi kan, altså til vedtagelse, for det er jo det, alle forslag er jo sådan set gode nok, så vidt jeg kan læse dem. Men det man kunne gøre her, ville være, og det jeg vil foreslå, så må vi høre om det, falder i god jord, at man undersøger mulighederne for at etablere en skraldepatrulje. Der nedsættes en gruppe, hvor eleverne fra, eller hvor fælleslærerrådet forestår udvælgelsen til sådan en gruppe. Det kan vi gøre, for så kan jeg arbejde videre med det i hvert fald. Og jeg skal høre, om andre kan godtage det, at vi gør det på den måde med deres forslag. Det ser sådan ud. Så på den måde med de tilføjelser her til jeres forslag til indstilling, så vedtager vi det på den måde her i Ungebyrådet. Det er så Ungebyrådets beslutning at gøre det på den måde. Men der kan i hvert fald arbejdes videre med det. Tak. Forslag nummer 2. Det var fra partiet Løs Kurs, Ungdomsskolen ud i aftenklubberne, og hvem gør rede for det? Er det Sofus? Værsgo. Ja, vores forslag går kort sagt ud på, at vi vil have ungdomsskolen til at arrangere aktiviteter, som skal foregå ude i de aftenklubber, som allerede findes på skolerne. Så det vi stort set vil, det er at få ungdomsskolen til at arrangere en slags aktivitet, som så bliver holdt ude på en aftenklub. Og det skal så rotere. Så en uge, der bliver det holdt på for eksempel Strandgårdsskolen, og så en anden uge så på Gildbrugsskolen, og så videre, og så videre. Og alt det, det vil vi, fordi at der ikke er nok, der deltager i de rigtig, rigtig mange tilbud, der er til unge i dag. Og det gør, at der er rigtig mange unge, som begynder at begå kriminalitet eller lignende. Så vores forslag vil faktisk føre til mindre kriminalitet, mener vi, fordi at flere unge vil se det som et alternativ til at begynde at begå hærværk eller lignende. Og vi mener også, at det vil føre til flere aktive medborgere, da det at få dem ind i foreningslivet hurtigere vil være godt for at kunne vil være godt for dem som voksne. Det vil danne dem bedre. Og vi synes også, det er godt, at vi får folk ud af deres comfort zone med det her forslag. Og så synes vi, at
tilbudene fra ungdomsskolen, de skal sælges bedre, og det vil det her løse, fordi det vil gøre det mere synligt, fordi at det kommer ud på skolerne, så folk de kan se det. Og den her arbejdsgruppe, som der bliver nævnt, skal bestå af nogle elevrådsrepræsentanter og nogle fra ungdomsskolen og nogle fra aftenklubben på de enkelte skoler. Og de skal så i starten af skoleåret planlægge, hvad der skal foregå af aktiviteter på ungdomsskolen og på aftenklubberne i forbindelse med ungdomsskolen. Så ja, det er sådan set bare det. Ja, tak. Er der andre fra gruppen, der vil sige noget? Jens David? Jeg skal bare lige kort og hurtigt tilføje, at grunden til, at vi mener, at det skal være i rotation, og som han også sagde før, var, at så man kan komme ud af sin komfortzone, man kan få mødt nye mennesker. Og også bare hurtigt, med det med arbejdsgruppen, så er det, at det er én repræsentant for hvert elevråd på skolerne. Det var det. Det er det, der er jeres forslag. Ja. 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 Ja, vi skal høre, hvad de andre siger. Og Ahmed har bedt om ordet. Værsgo. Hvordan vil I gøre at komme til den her aktivitet tiltale? Hvad er det for en aktivitet, der skal være så, hvad skal man kalde det for, tiltagende at komme til? Louis? I skriver her, at arbejdsgrupperne skal bestå af blandt andet elever. Jeg vil bare spørge om, skal eleverne så bruge deres fritid på at arrangere det her, når der allerede er ansatte i aftenklubberne? Og så var der Gustav, der bad om ordet. Jeg vil spørge, hvilke slags aktiviteter det var, I lavede, om det var faglige eller for eksempel hyggeaktiviteter, det var ikke andet. Tak. Karima? Ja, altså sådan som jeg forstår det, så skal det foregå i aftenklubberne. Skal de her aktiviteter så bare være for dem, som allerede går i aftenklubberne, eller skal man prøve at få flere med, som ikke allerede benytter sig af aftenklubben? Vi tager lige et spørgsmål til, så skal vi snart lade dem svare lidt jo. Værsgo, Ahmed igen, ja. Hvor mange unge forventer I, til, at der skal komme? Og lige et øjeblik. Ja, Sebastian havde også bedt om ordet. Du får ordet lige inden de svarer. Er der ikke allerede aktiviteter ude i aftenklubberne? Hvorfor lave flere aktiviteter, når der allerede er rigtig mange på for eksempel lyseskolen, eller masser af aktiviteter i aftenklubben? Nå, det var et svært spørgsmål. Men hvad skal vores svar? Det er Sofus, der kan svare først i hvert fald. Der er selvfølgelig flere fra gruppen, der kan, men du får ordet. Nej, det var ikke dig. Sådan. Nej, det er Sofus. Nå. Ja, jeg vil gerne starte med at svare på Gustavs spørgsmål. Og det var, så vi kan huske, hvilke aktiviteter det kommer til at være. Og det er den her arbejdsgruppe, som vi har talt om, som skal beslutte det i starten af skoleåret. De skal ligesom lægge et program for, hvilke aktiviteter der skal tilbydes. Ja. Jens? David, ja. Og jeg kan ikke huske, hvem der spurgte, men det der med, at der allerede var ansatte mennesker, grund til de unge, eller dem fra elevet skulle være med, det var så, at de kunne planlægge aktiviteterne, fordi de jo allerede ved, hvordan det er at være ung i forhold til en voksen. Hende vi var sammen med, hun kaldte lærer voksne sådan dinosaurer, fordi ja. det synes jeg var et rigtig godt eksempel. Ja, for de er jo ikke selv de unge. Så og hvordan det skulle tiltrække elever, altså det er jo allerede elever, der planlægger det. Så en elev kender jo nok andre elever bedst i forhold til, hvordan en lærer vil kende en elev, eller eleverne. Ja. Ja. Malu? Fik vi også et spørgsmål, hvor det var, om der kom
de samme, eller om det var meningen, der skulle komme flere med. Og det er klart, at fordi at vi har valgt at sige, at aftenklubberne skal slås sammen med ungdomsskolen, så er det for at få flere elever med og for at få nye venskaber rundt omkring i Ishøj, så man ligesom kommer ud af sin comfort zone og kommer andre steder hen og får nye bekendtskaber. Så det er klart, at det er for andre end dem, der bare deltager. Man prøver ligesom at få flere med det her koncept. Tak. Jens David igen. Også lige hurtigt. Det er vel, at der er en, der spurgte, hvilke slags aktiviteter. Og aktiviteterne, det er sådan meget afhængigt af, hvad den arbejdsgruppe så finder ud af. Og det var, jeg ved ikke helt, om det blev svaret på, men det var sådan at der var flere, der kunne komme med i aftenklubberne. Så det ville tiltrække flere, kun dem, der allerede i forvejen var der. Mm-hmm. Ja. Miriam, kan jeg sige det rigtigt? I siger, det er ved menneskekriminaliteten. Hvordan vil det menneskekriminaliteten, hvis det er det folk, der i forvejen benytter klubberne? Nu ved jeg, at du lige har sagt, at I vil få flere ind, men hvordan vil I så få flere ind? Hvordan vil I gøre det her mere attraktivt, hvis det er, I bare har slået en masse klubber sammen? Ja, det var et meget direkte spørgsmål. Hvem svarer på det hos jer? Sofus? Måden det skal mindske kriminalitet på, det er, at det får flere ind. Og hvorfor får det flere ind? Det er fordi, at årsagen til, at vi vil have det ud på aftenskolerne, eller aftenklubberne, det er, at folk, de kommer ikke over på ungdomsskolen sådan der, men hvis de kan se, at der foregår et eller andet sjovt på ens aftenklub, hvor at de jo muligvis kommer, der er flere, der kommer i aftenklubben end i ungdomsskolen, så hvis de ser det der, så er det jo virkelig god reklame for ungdomsskolen, og vil få langt flere med, og når flere de kommer med, så jo flere kommer ind i foreningslivet, og vil derfor blive mere dannet, og vil se det som et alternativ til kriminalitet. Det var svaret, ja. Sebastian? Jeg føler ikke, der er nogen, der svarer på mit spørgsmål, eller i hvert fald ikke direkte nok til at forstå, at det var det spørgsmål. Hvorfor? Der er der allerede masser af aktiviteter i klubberne. Der var nogen, der var ude at borgerlige sidste år over i vores aftenklub. Og så hvorfor få ungdomsskolen til at lave endnu flere aktiviteter, når der allerede er en masse? Ja. Vi hører lige her. Louis? Jeg fik sådan ret godt svar på mit spørgsmål lige før, men jeg manglede lige noget. Jeg spurgte også om de elever, der skal være i arbejdsgrupperne, skal de bruge deres fritid på at arbejde med det her, eller kommer det også til at være noget, der ligesom indgår i elevrådsmøder for eksempel? Ja. Værsgo, Jens David. Til det der spørgsmål, du stillede, om der så vil være... Det er ikke nødvendigvis, der kommer flere. Aktiviteterne vil bare blive udskiftet. Altså, så som hvis for eksempel, at det var en aktivitet, som ingen rigtig kom til, så er det der, at vi så har inddraget elevrådet, eller dem fra elevrådet, hvor de så kan komme med deres mening, og hvad det så kunne være i stedet for. Men det der var Sebastians spørgsmål, det var jo, er der ikke nok aktiviteter ude i klubberne i dag? Hvorfor vil I så have nogle mere? Lige et øjeblik. Jeg sagde også, det er ikke nødvendigt, der kommer flere. Det kan jo også bare sagtens udskiftes. Okay, ja. Jeg har forstået, hvad du mener. Vi har Ahmed. Jeg forstår ikke rigtigt, hvordan det skal have menneskekriminalitet. Bare fordi de går ud og får nogle nye venner, så de har jo venner i forvejen, så de får bare nogle nye. Hvordan skal det menneskekriminalitet? Det kan jeg ikke rigtig se. Sofus? Ja, jeg vil gerne svare på Louis' spørgsmål, om de skulle bruge deres fritid på at sidde i det her, i den her arbejdsgruppe. Og nu er det sådan, at de skal kun mødes en gang om året, og det vil være nogle nye hvert år.
eller det kan godt være det samme, men det vil nok være nogle nye. Og fordi det kun er en gang om året, så kan man vel godt bruge en skoleteam på, at de sidder og taler om det her. Så ja, det vil nok godt kunne bruge til skoletiden, lidt ligesom man bruger skoletiden på elevrådet. Rasmus? Hvordan ved I, at folk kommer, og der ikke er mange, der dyrker de aktiviteter, der nu er i aftenklubberne? Ja. Og så var det Malou. Ja, jeg vil lige starte med at have svaret færdigt på Sebastians spørgsmål. Og det er, at de aktiviteter, vi ser i aftenklubberne i dag, de er meget de samme. Det er meget bowling, ud at shoppe, og derfor har vi valgt at blande dem sammen med ungdomsskolen, fordi de har nogle meget anderledes aktiviteter, end dem vi ser i aftenklubberne. Og det er derfor, vi har valgt at inddrage ungdomsskolen, for de har også nogle ture ind til København, og det er måske ikke så almindeligt for aftenklubberne. Så det er derfor, vi har valgt at inddrage ungdomsskolen. Ja, det var svaret, Sebastian. Nu har du fået svar i hvert fald. Okay, vi skal høre, det er Karima, ja. Ja, okay, det var igen tilbage til det der, måske også det med at mindske kriminaliteten. Jeg tænker bare, hvis altså det her med, at der kommer nye aktiviteter, er det så bare dem, som allerede er med i aftenklubberne, som kommer til at høre om den, eller hvordan vil I få flere ind? Jeg tænker bare, hvis det bare er aftenklubberne, der hører om den, så vil det være de samme, børn eller unge, som bare får nogle nye aktiviteter. Jeg tænker, for at det skal ændre det, som I gerne vil ændre, så skal vi vel inddrage nogle andre på en måde, og hvordan vil I gøre det? Ja, konkret spørgsmål. Jens, David? Altså noget af det, vi snakkede om, altså vi kaldte det direkte markedsføringer, det var for eksempel, hvis man kunne, fordi aftenskolerne i forvejen ligger på en skole, så kunne man for eksempel hænge en plakat op, et eller andet sted, for eksempel ved en indgang eller lignende, så folk ikke sådan overser det, eller måske i det tilfælde, så siger de ikke har fået det at vide. Og det var også, en anden af tingene er også, at det var også en grund til, at der var skift på aftenklubben, så det ikke kun var, at den ene aktivitet skete på den her aftenklub hver gang, men så gik det videre til en anden aftenklub, fordi så kunne man ligesom trække dem, der allerede er herovre, med over på den anden, så både nye mennesker får det at vide, og man også lærer nye mennesker at kende på samme tid. Tak. Andre spørgsmål? Det har Rasmus. Jeg synes ikke, jeg fik svar på mit spørgsmål. Hvordan ved I, folk kommer, når der ikke er mange, der dyrker de aktiviteter, der allerede er ude på aftenklubberne? Ja. Det er Malou. Altså, vi ved heller ikke, om de har lyst til at komme til de aktiviteter, men vi stiller en masse forskellige aktiviteter op. Og det er ligesom de unge, der sidder op i arbejdsgruppen sammen med aftenklubberne og ungdomsskolen. Og de sidder ligesom og går alt igennem med, hvem kunne tænke sig at komme til de her slags aktiviteter, så de ligesom får et overblik over, hvor mange der vil komme til hver, så man ligesom får inddraget alle de forskellige aktiviteter, så der er meget forskelligt at vælge imellem. Ahmed? Jeg synes heller ikke, jeg fik svar på mit spørgsmål. Altså, det med, at hvis man, de har, det med, at det mindsker kriminalitet, de har jo allerede venner, nu får de bare nogle nye venner. Jeg kan ikke se, altså, det med, at de går ud og en del af et fællesskab, de er jo en del af et fællesskab i forvejen. Ja. Men ja. Nu er det sådan, at på aftensklubberne, der er det allerede nogen, der sidder derinde. Jeg er selv med i aftensklubsrådet, og det med, at vi selv har været med til at finde på de her aktiviteter, har ikke hjulpet enormt meget, så jeg kan ikke se, hvordan det vil virke i på ungdomsskolen og så videre. Ja. Jens, David,
Nå jo, det var til Achmeds spørgsmål, og de spørgsmål var helt præcis, det igen kan jeg lige. Så må du sige det igen. Sko. Hvordan det vil hjælpe på at mindske kriminaliteten, fordi du siger, at det bliver del af et fællesskab og sådan noget, men det er det jo i forvejen. Nu bliver det bare en del af et nyt fællesskab, eller det er jo stadig en del af det andet fællesskab, nu bliver det bare en del af to fællesskaber. Jeg kan ikke rigtig se, hvordan det vil hjælpe. Ja. Asja. Til Vanjas spørgsmål, det var derfor, vi gerne ville have elevrådet med, fordi at så kunne de ligesom gå ud til klasserne og spørge lidt dem, så eleverne på skolens idéer også kommer med. Og så håber vi lidt, at fordi deres idéer kommer med, så kommer der flere, og så får vi nogle flere gode idéer, og nogle de unge gerne vil være med på. Ja. Det er Jens igen, Jens David. Også lige i forlængelse med det, Asja sagde, at det er også derfor, at ungdomsskolen også er mødet nedenunder, fordi hvis der er sådan nogle aktiviteter, som aftenklubberne ikke kan lave, så kan ungdomsskolerne være med til det. Og det var jo om fællesskaberne, altså som Sofus også sagde i starten, det vil jo være et alternativ til kriminaliteten. Så jeg siger ikke nødvendigvis, at du så begynder at udskifte det, men for eksempel, hvis du i forvejen er inde i den forkerte vennekreds fællesskab, og du så kommer og prøver noget nyt på en af aftenklubberne, så kan det jo være, at du så vælger at lave det på aftenklubberne, i stedet for så at være med i den forkerte vennekreds eller fællesskab. Anton. Lidt øjeblik. Det kan jo også være, at de nye venner, de får, de kan også være med til at hjælpe med kriminalitet, så de kommer til at begå mere kriminalitet. Hvis det sker, hvordan kan det så være en hjælp til at mindske kriminaliteten også? Ja. Nogen, der vil svare på det? Sofus? Ja. Selvfølgelig er der nogle risiko for, at de nye venner, man får, også er ind i noget kriminalitet. Det er der selvfølgelig en risiko for. Når det så er sagt, så tænker jeg, at tit så starter kriminalitet som en slags tidsfordriv. Det starter med hærværk, cykelturier og den slags, og med at stå og hænge på gadehjørnerne. Det her, det giver et alternativ til det. Det her, det får dem ind i nogle foreninger, ind i noget socialt, som er socialt sundt. Så jeg tænker, at når man er sådan et beskyttet sted som en aftenklub eller på ungdomsskolen, så tænker jeg, at sandsynligheden for kriminalitet er langt lavere, end hvis du bare render rundt på gadehjørner eller lignende. Ja. Er der andre, der vil have ordet? Det er ikke tilfældet, så I har svaret på alle spørgsmålene. Lige det her, jeg skal lige sige, det her forslag, som der er indeværet her, er der jo næppe de store problemer, I arbejder videre med. Det kan man jo sådan set bare gøre. Det I foreslår, det er, så nedsættes der i fælleslærerrådet en arbejdsgruppe, der så finder en repræsentant for hver elevråd. Det var det, I foreslog. Og så et samarbejde mellem ungdomsskolen og aftenklubberne. Der er ikke noget problem i det. Altså, det kan jo bare etableres uden problemer som sådan. Så jeg vil sige det om selve forslaget. Forslaget er til, som det ligger allerede på nuværende tidspunkt, at gå videre med. Så kan man diskutere, det kommer I jo så til at diskutere videre, om der er nok tilbud ude i aftenklubberne. Det ved I jo mere om, end jeg gør. Det er det, I kommer til at diskutere selvfølgelig. Der bliver sagt flere forskellige ting her. Men det kan sagtens gå videre med det forslag, som er stillet. Det behøver vi ikke lave om på indstillingen på det. Det kan vi bare sige, det kan ungebyrådet også vedtage. Og det skal jeg så spørge, om ungebyrådet kan. Er det så ja-nej-spørgsmålet? Nej, jeg lytter bare. Hvis der ikke er nogen, der siger noget, så går jeg ud fra, det kan man godt. Du behøver ikke at sige ja eller nej. Jo, der er opbakning til det. I kan bare gå videre med det, som det ligger.
Så kommer vi til forslag nummer 3. Og partiet De Unge Stemme. Mød en ung dag. Fremlægger forslag. Partiet De Unge Stemme skal fremlægge et forslag. Mød en ung dag. Og repræsentanten, det er Karima, der allerede har meldt sig. Værsgo. Ja, okay. Ideen eller bagtanken med det her, det var, at vi tog ligesom udgangspunkt i, at alt det her med de sociale medier osv. har gjort, at der er kommet endnu mere fokus på det her med det perfekte liv, og det kan gøre, at man at det i større grad, man tænker, at der selv er noget galt med en af den ene eller anden årsag, fordi at man tror, at alle render rundt og har det perfekt. Så vi vil gerne skabe en større forståelse og tolerance for, at man kan måske have lavt selvværd, eller man er anderledes, osv. osv. Og at der er nogen, der kan være ensomme, og så er det så samtidig også en mulighed for at møde nye mennesker. Så vi har så, snakket om at lave den her mød en ung dag. Og så, det skal så være en dag om året, hvor at alle elever fra 7. til 9. klasse skal være med. Og den her dag, altså det er delt op i to. Den første del, det er, hvor at man får lov til at prøve en fritidsaktivitet af, noget man kan gå til i Ishøj, og så man skal have idrætscenteret med, nogle foreninger eller kulturskolen med, og så inden det her, den her dag, så skal man så melde sig til en aktivitet. Og så afprøver man den, og så møder man nogen, som har de samme interesser, så man får lov til at møde nye mennesker på den måde. Og når man så ligesom har afprøvet den her aktivitet, sportsgren osv., så skal der til efterfølgende være noget evaluering, hvor man ligesom får lov til at snakke med de andre om, har man, skal vi tilmelde os eller ej? Så måske nogle af dem, man får snakket med på den dag, så kan man så tilmelde sig sammen. Og så kan man måske få en folder med hjem, måske til forældrene, og så kan man så tilmelde sig til den her. Og så efterfølgende, den anden del af dagen, så skal der være sådan nogle oplæg, og man bliver så delt op i grupper, og det skal være nogle 20-minutters oplæg, hvor der kommer nogen med forskellige baggrunde, for eksempel en introvert, ekstrovert, som fortæller om, hvordan det er at være introvert, for eksempel. Og når jo inden den her dag, så skulle man så deles op to og to, så man ligesom møder en ny person. Og så hører man det her oplæg, for eksempel om introverthed, og så får man så nogle arbejdsspørgsmål bagefter, nogle tre korte spørgsmål, man kan stille hinanden og lære hinanden bedre kende om det her emne. Og et andet oplæg kunne være mød en tidligere indsat, en der måske har været, en ung kriminel, som er kommet ud på den anden side, eller en der har haft depression og er kommet ud af det, eller en for eksempel en der har mange følgere på Instagram eller en blogger, som måske er blevet presset til, fordi de ser alle de andre perfekte, måske har redigeret sine billeder eller har følt lav selvværd, og som så bagefter har fundet ud af, at det ikke er rigtigt, og så opbygget, blevet mere selvsikker, og så kan forklare om sine oplevelser. Eller en, der har været autist, og fundet ud af, hvordan personen kan arbejde med det, og fortælle om sin diagnose. Formålet med det her, det er, at dem, der måske har det på samme måde, eller de skal ikke føle sig alene, og dem, som egentlig har det godt nok, de skal få forståelse for andre. Og så slutningen af den her dag med de her oplæg, så skal der så være noget, en eller anden form for evaluering, så man snakker om, hvad man har lært, og hvad man har fået af dagen, og hvad man kan bruge det til ude i klasserne også. Tak. Nogen fra din gruppe, partigruppe, der vil kommentere eller yderligere føje noget til? Ellers har vi jo i hvert fald hørt forslaget, og så skal vi lige høre. Okay, Louis. Jeg vil bare gerne lige tilføje, at i den første del af dagen, der lægger vi rigtig meget vægt på, at det ikke handler om, at man skal finde en fritidsaktivitet at gå til i sig, men det handler mere om, at du på dagen møder nogle nye mennesker. Så hvis du for eksempel er ensom i fritiden, eller har trives dårligt, så møder du nogle nye mennesker, som der har den samme interesse, ligesom Grima også sagde, så man ligesom får bedre trivsel i sin hverdag, og
bedre forståelse okay. for andre mennesker. Ja. Det giver anledning til nogle ord fra Karimas side. Værsgo. Ja, det jeg glemte at sige, det ved jeg ikke. Men altså, det skulle være obligatorisk. Det skal være en helt normal dag i skoletiden, så alle ligesom bliver, kan man sige, presset til at vælge noget, og man vælger sig selv den her aktivitet eller sportsgren. Den anden del af det, det er noget, hvor man skal høre alt op. Ikke? Så det er på den måde, vi tænker, at folk ligesom også har lyst til at deltage, fordi de selv får lov til at vælge, hvad det er, de skal den dag, eller i hvert fald halvdelen af dagen. Ja, tak. Jeg skal lige sige en ting til jer. I har valgt, at det skal være lige inden sommerferien. Det er sikkert ikke særlig heldigt, fordi der er jo eksamener og alt muligt andet i de her klasser, nogle af dem i hvert fald. Så det vil være bedre, at det bliver flyttet til efter sommerferien. Jeg ved ikke, om vi har spekuleret på det. Men det hører vi om senere. Nu har jeg bare nævnt det. Så har vi Miriam. Ja, nu har jeg glemt mit andet spørgsmål. Mit første spørgsmål var, altså, det er jo nærmest 2 dage, det her, fordi at på den ene side, så er det, at vi skal lære hinanden at kende gennem idræt eller foreninger, det her foreningsliv osv., og så kommer den anden del af dagen, hvor det er et oplæg om nogle mere personlige ting. Så hvordan, altså, er det så, man arbejder sammen med den her person om det her projekt, eller, altså, jeg forstår ikke helt, hvordan det hænger sammen. Skal det så handle om det, vi lige har lavet, eller skal det handle om noget helt andet, eller sådan der, hvad er tråden i det her? Ja, det var spørgsmålene i hvert fald. Vi tager lige nogle flere. Malou? Ja, og som jeg forstår det, så vil I gerne have, at man skulle blive delt ind, eller ind i en gruppe. At det er mennesker, man kender, eller at det er sådan ens klasse, man bliver delt ind sammen med. Ja. Og Sofus? Ja, jeg vil gerne vide, hvem der skal stå for at arrangere det her. At ungdomsskolen, eller... Hvem er det, der skal arrangere den her dag? Jens David? Jeg skulle bare spørge, behøvede det nødvendigvis at være i skoletiden? Eller hvordan? Fordi jeg ser det kun som, at der bare vil komme en hel masse pjek, eller ikke engang komme. Der vil bare være en hel masse folk, der enten pjekkede, eller bare vil være der sådan for at spille tiden af, eller drive tiden af. Ja, ja. Karima. Karima. Ja, undskyld. Ja, i forhold til, det var meget kort til tidspunktet. Det var ikke så vigtigt. Det skulle være lige der. Vi tænkte bare, hvis det var noget med en sportsgren, så skulle det være på et tidspunkt, hvor det ikke var mega koldt. Og i forhold til meningen med det hele, altså den røde tråd, altså mere om siger, det er 2 dage. Så altså den røde tråd, det er med at øge trivsel, få forståelse, møde nogle nye mennesker. Og i forhold til det her med, at man skulle være 2 og 2 i den anden del, det her med de her oplæg, vi tænker, det skal være et kvarter 20 minutters oplæg, hvor man går rundt til nogle personer, der snakker. Det skal ikke være en eller anden professor, der ved en eller anden om psykologi. Det skal være en, som selv har oplevet en eller anden, måske har været mobbeoffer i skolen, og så bagefter kan fortælle om, hvilken påvirkning det har haft, og så ligesom at komme ud på den anden side. Ja, på den måde. Og så skal der være måske 2-3 spørgsmål, som man lige kan snakke med makkerne om, også sådan for ligesom at aktivere, for ligesom at øge deltagelsen. Og igen, det skal være en dag, en helt normal hverdag, netop for at folk skal deltage. Og så kunne det være, at man alle sammen mødtes et eller andet sted, for eksempel idrætscenteret eller et eller andet, og lige, ført fravært med læreren eller sådan noget, ikke? Så at netop, at det er ikke meningen, at man skal pjekke den dag. Rasmus? Så jeg svarer på med lusspørgsmål, så kommer man sammen med en fra en anden skole, som man ikke kender, og så skal man lære hinanden at kende. Mhm, ja. Ahmed? Jeg kan se det her som, at der er, lad os sige, der er 3 personer af den her skole, eller lad os sige, der er 10 ud af de 500 personer på den her skole, som er ensomme, men så de resten, de kommer jo bare til at tage det som en fridag. Jeg kan ikke se, hvordan, kan vi så ikke gøre det med dem, der føler sig udenfor.
Malou? Nej, det var det ikke. Lige et øjeblik. Ja, og jeg vil bare lige sige, hvis det er, man bliver delt ind med en, som man skal lære at kende, kan det så ikke være rigtig svært for folk, som måske lyder af depression, at åbne sig op for nye mennesker, som de ikke kender, og snakke om, at de rent faktisk har det rigtig svært og har brug for hjælp? Louis? Og først, lige for at komme lidt mere ind på Jens Davids første spørgsmål med at pirke, altså... Det her er en skoledag, og så det er obligatorisk, at du skal vælge en sport eller en aktivitet. Så hvis du pjekker, så vil det bare blive taget som fravær, ligesom hver enkelt anden dag vil. Så for at svare på Malus spørgsmål. Hvad var det nu, det spørgsmål var? Jeg skal lige høre den igen. Ja, mit spørgsmål var egentlig bare, kan det ikke være rigtig svært for de unge at åbne sig op omkring deres depression, eller hvad de nu lider af for nye mennesker? Ja. Jens, David. Det er to spørgsmål. Altså, måden jeg ser, at det ville være bedst, ville være, at hvis det kunne være uden for skoletid, fordi så er det faktisk dem, som har det svært, dårligt eller ved. Og så videre. De vil faktisk komme, og bare generelt folk, som bare leder deres liv, og så videre, de vil jo ikke komme. Så vil det jo kun være folk, der havde det svært, og så på den måde, så vil der ikke sådan, gøre det. Så vil man faktisk få det noget godt ud af det, eller få hjulpet folk i det mindste. Og jeg ved ikke, det er nok lidt noget af det samme, som Melu har sagt. Jeg føler ikke, det er alle, der alligevel vil dele noget om sit liv. Altså, der er nok visse ting, der bare ikke vil sige, om det så er til en, man kender, eller om man ikke kender. Tak. Alicia. Jeg vil bare gerne svare på Ahmeds spørgsmål. Og dem, der så ikke har en diagnose eller et eller andet, og bare er der, bare for at være der, dem vil vi lige så gerne også have med, fordi at de kan få en forståelse for dem, som nu føler sig ensom eller har noget psykisk et eller andet. Så de kan få en forståelse for, hvordan andre også har det. Ja. Anton? For at svare på Melus spørgsmål, så det med at åbne sig op, det er selvfølgelig svært, men det er derfor, man har nogle andre, som har oplevet det. De kommer og fortæller om, hvordan man kan komme ud af det, hvordan de har fået hjælp, hvordan de har haft det. Så de får hjælp af dem, som har oplevet det. Ja. Karima? Altså i forhold til det her oplæg, så er det jo ikke nogen af fra 7. og 9. klasse, der skal lave det her oplæg. Det her, hvis vi tænkte på, det kunne eventuelt være noget ungeråd, ligesom... kunne arrangere, så finder man nogen, som der er jo en hel masse, som har oplevet det ene eller andet, som har skrevet en bog, eller som er forskellige steder at holde oplæg, og det skal være sådan nogle personer, som er åbne omkring det, som kan fortælle noget for deres, deres egen oplevelser, og så skal man så lytte, og det med, at man skal fortælle om sig selv, man skal jo ikke fortælle alle mulige privat, men for eksempel det med at være introvert, ekstrovert, det er jo ikke noget med, at man har en diagnose, det er bare forskellige typer. Og det kunne være sådan et spørgsmål som, lader du op, når du er alene, eller lader du op, når du, får du energi, når du er alene, eller får du energi, når du er sammen med mennesker? Og det er jo bare, det er et meget simpelt spørgsmål. Har du mødt en autist? Altså det skal jo ikke være sådan noget, man skal stå og fortælle om sig selv, de her to og to. Det er mere bare, så man bare lige bliver aktiveret i forhold til det her, lille oplæg. Og det er også for eksempel en, der har været tidligere kriminel. Det vil sige, at så skal man ikke sidde og stå og snakke om, at man selv er kriminel. Det er jo ikke det, det handler om. Det er bare, at man på en eller anden måde bliver aktiveret. Jeg tror egentlig, det var det, jeg vil sige. Jo, tak. Jo, vi får mere og mere at vide. Værsgo, Gustav. Jeg vil bare spørge, hvordan sikrer I jer på det der sportsdel af dagen,
at de to par, at de to personer bliver sat sammen og holder sig sammen. Fordi det kan sagtens være, at en af dem stikker af. Bare løber væk. Der er en chance for det, men hvordan sikrer I jer, at de bliver, hvor de er? Ja, tak. Sofus? Ja, jeg synes ikke rigtigt, at jeg fik svar på mit spørgsmål fra tidligere om, hvem der skal stå for arrangeringen af den her dag. Jo, der blev foreslået ungerådet, hørte jeg. Ellers har jeg hørt forkert, men det kan du jo bekræfte, Karima, en gang til. Nu er det ikke din tur endnu, men så er det første, Louis. For at komme lidt mere ind på Malus spørgsmål, men når man er i de to grupper, så får man tre arbejdsspørgsmål til, hvad hedder det, til de personer, som der står og fremlægger om deres oplevelser. Men man behøver ikke nødvendigvis, altså spørgsmålene behøver ikke at være noget, som der er sådan taget personligt, så man kan sagtens svare på spørgsmålene, uden at man sådan siger noget personligt om sig selv. Det er også mere bare for at få noget inspiration til, hvordan du kan takle de her trivselsproblemer. Så man behøver ikke at lukke noget personligt ud. Tak. Rasmus? Jeg tror, det var Jens, der sagde, at det skulle afholdes sådan, at det kun var dem, der havde det svært, der skulle komme til det der. Men vi havde tænkt det sådan, at det var alle, ens klasse kom. Og så den anden del af dagen, der hørte man så om det, fordi at så lærte for eksempel dem, der mobbede, hvis nu den, der havde det rigtig svært i klassen, blev mobbet, så lærte dem, der mobbede ham, at hvordan de har det så svært, og at man ikke skal mobbe dem, for eksempel. Anton? For at svare på Gustavs spørgsmål omkring med, at der er en, der vil løbe væk. Det er jo en risiko for, at der er en person, som gør det, men så er man jo bare en dårlig kammerat overfor den, man er sammen med. Fordi at man skal jo vise sig som et medmenneske, og ikke som en, som ikke gider andre end sig selv, eller nogen, man allerede kender, så det, at man løber væk, det er, at man ikke, det, at man viser, at man ikke gider andre, og man ikke viser interesse for, hvad andre gider, men at man kun vil have det bedste for sig selv, og ikke give fra sig, og gøre, så andre også har det godt. Tak. Karima? Yes, i forhold til det med at være to og to, altså vi snakker, det var ikke i forhold til første del, det her med den her sportsgren eller aktivitet. Der snakker man bare med dem, man har lyst til, og det, hvad hedder det, mere i forhold til den der anden del, hvor man ligesom, det var en måde ligesom at aktivere tilhørende på til de her oplæg. Og så var det ikke for, at man skulle komme og blive diagnostiseret og finde ud af, at man har depression. Det er ikke det, der er mening med anden del. Altså, det her med at høre de her oplæg, det er mere måske at få forståelse af det her med, at vi har inklusion i folkeskolen. Og jeg kan huske fra folkeskolen af, og så kommer der en med, der måske er autist, og der er rigtig mange, der ikke ved, hvordan man så skal være omkring en, der er autist. Og hvis man så hører fra en, der har det sådan, så kan det være, der bliver en større forståelse, i stedet for, man nærmest bliver mobbet. Og igen det her med, at hvis man nu hører fra et tidligere mobbeoffer, hvor meget det egentlig kan påvirke ens liv, så kan det også være, at man måske lige tænker igen, næste gang man begynder at drille en. Så det vigtigste, det er ligesom meget forståelsen, og altså en øget forståelse og en øget tolerance over for andre, end at man selv, og så samtidig, så dem, de få, der så har det sådan, de kan også godt være, sådan, lige få den der, jeg er ikke den eneste oplevelse. Tak. Jens David? Og vil det så være på tværs af klasserne? Altså, vil det være 7. til 9. klasse, 6. til 9. eller hvordan vil det så gøres? Nu hører vi lige Malou først, ja.
Jamen, jeg tror, der er noget, jeg misforstået, fordi I siger, at den første del af det er der, hvor man skal være aktiv. Var det en del, altså, som, hvor man skulle være sammen med sin partner aktiv, eller var det en del, hvor man skulle være sammen med sin klasse? Altså, hvis det er sådan, så forstår jeg ikke helt, hvordan det hænger sammen med den anden del af det. Fordi så er det bare, at man skal være aktiv sammen med nogen, som jeg tænker, man skulle knytte bånd med, men hvis det bare er sammen med sin klasse, så forstår jeg ikke helt formålet. Miriam? Jamen altså, jeg tænkte på, hvordan er det, I vil lave de her par? Er det sådan noget med, at lærerne skal sætte sig ned og snakke sådan der på tværs, og være sådan lidt, den her passer sammen med den her person, eller den her person er en modsætning af den her person, altså hvordan vil I sætte personerne sammen? Også, altså, hvad nu hvis den anden person er en fucking idiot, you know? Man ved det ikke, altså, hvordan vil I sætte folk sammen og sørge for, at de bliver sammen? Louis? Først lige for at svare på Jens Davids spørgsmål. Vi har også sagt her, at det er for 7. til 9. klasse. Og så lige for at svare, eller for at tilføje til Antons svar på Gustavs spørgsmål, med at stikke af, denne dag vil være præcis det samme som en helt normal skoledag. Så hvis du stikker af nu, så vil det være det samme som, at du var sammen med en anden en i din klasse, og I blev bedt om at lave en opgave, og jeg gik ud for at sætte jer for eksempel på gangen, og du så stak af. Det vil være præcis det samme. Så du vil bare få fravær, hvis det er, at du stak af. Så det er det samme som en normal skoledag. Det er det. Ja. Anton? For at svare på mere spørgsmål med... hvad var det, du sagde? Altså, hvordan er det, at I sætter parter sammen? Nå. Er det noget med lærerne, skal sætte det sammen? Ja. Det bliver sådan, at man får et nummer, helt tilfældigt, eller man ikke helt tilfældigt, man bliver delt op i to rækker for eksempel, og så får man et nummer med en, man ikke har mødt før måske. Selvfølgelig er der en chance for, at man kommer sammen med en fra ens klasse, men så skal man gå ind til læreren og sige, at jeg er med en fra min klasse, og så skal man have et nyt nummer. Og så er der Rasmus. Nu kan jeg ikke huske, hvad Malou sagde. Jeg sagde bare, at jeg forstod ikke helt, hvordan de to de hang sammen. Altså, hvordan den første del og den anden del hang sammen. Hvis det var, at man ikke skulle være sammen med den partner, som man skulle snakke. Det var, fordi vi tænkte sådan, den første del, der lavede man noget aktivt. Og så den anden del, der kom man sammen med en partner. Gik man rundt sammen med partneren og lærte noget om, hvordan man skal trives over for andre og sådan noget. Ja, så skal du have. Og så har vi Miriam. Nej, slud af røg, det er Karima, ja. Okay. Jeg føler lidt, at det her med de her to og to, det fjerner lidt fokus fra det vigtige. Altså, jeg lige før vil sige, altså, villigt, nu har jeg ikke snakket med de andre, altså til at sløjfe den del. Det vigtigste, det er jo bare et eksempel på, hvordan man ligesom kunne aktivere folk, når de så hørte det her oplæg. Og i forhold til den første del, og folk vil rende væk og sådan noget der, altså det er jo helt, ligesom når man har en helt normal idrætsteam, så siger jeg, vi kan ikke have idræt, fordi så render folk væk. Altså, der er jo ligesom, der kommer jo ligesom til at være en, der holder opsyn. Der er vel nogle lærere, som er med, og det her med de her aktiviteter, der kommer til at være en for hver forening. Hvis det nu er en af de helt normale sportsgrene, for eksempel fodbold, så er der jo en, som normalt er gymnastiklærer eller fodboldtræner fra, forening, som ligesom styrer det. Det er jo ikke bare, at man så mødes man i en gruppe, fordi man godt kan lide fodbold. Altså, så der bliver ligesom noget organisering på det, og styr på det, ikke? Ja, sorry. Jens, David? Men jeg føler lidt nu, at jeg er blevet rigtig forvirret. Hvad er det overordnede formål? Sådan bare helt klart tydeligt, hvad er det overordnede formål? Det var et svært spørgsmål. Vi prøver. Anton? Nej. Det er først Rasmus, så vidt jeg kan se på det hele. Vi prøver det her.
det overordnede er, at man skal trives bedre sammen med andre, eller man lærer at trives bedre over for andre. Ja. Karima. Ja, det overordnede formål, det er, at vi sætter fokus på nogle af de problemer, der er. Altså, det er, hvad hedder det, det med, at ja, igen, der er, som jeg sagde helt til at starte med, der er begyndt, altså sådan, der er ligesom fokus på det her med det perfekte liv. Det perfekte liv, der er på Instagram. Den perfekte krop, altså man er glad hele tiden, så videre, så videre. At man finder ud af, at vi lige går ned tilbage, altså sådan, og lige kigger tilbage, og så finder ud af, at sådan har vi det ikke alle sammen. Og vi lige får snakket om nogle af de her ting. Og og det er det, den anden del skal gøre, det her med de her oplæg, at man hører om nogle, altså, nogle helt konkrete oplevelser og erfaringer. Og det kan man så måske bruge senere hen, komme til at snakke med i klasserne i skolen efterfølgende en anden dag. Det er det, der er formålet. At sætte fokus på det, at lære om det, at høre om det, tale med andre om det. Ja. Louis? Ja, det var lidt til Malus spørgsmål om, hvilken sammenhæng det har med, at man først går to og to, efter at man har været til den aktive aktivitet. Altså, man vælger en aktivitet sådan nogle dage før eller dagen før, det er underordnet, men man vælger en aktivitet, og så kommer man til den aktivitet sammen med en hel masse andre mennesker, og så kan man være sammen med de mennesker, man vil til den aktivitet. Men det er ikke, fordi man kommer i grupper i den aktivitet. Det er bare for at møde nye mennesker, der for eksempel har samme interesse som dig. Så det er ikke, fordi at der skal være den store sammenhæng. Det eneste forskel, der er, det er, at du kommer i en gruppe med to, fordi I får nogle arbejdsspørgsmål i bagefter det. Så ja, det var det. Ja, tak. Miriam. Ja, altså tilbage til det der med formålet, jeg føler lidt, I ikke selv har helt 100% sådan der klar over i gruppen, hvad det er, I selv vil. Fordi igen, til mit første spørgsmål, det er jo nærmest opdelt meget sådan der, fordi den ene del er sportsgren, og så skal vi lære foreningerne at kende, og så den anden del, det er, at vi skal starte en samtale om, eller lære om forskellige, hvad hedder det, psykiske lidelser, eller kriminalitet, hvordan kommer vi ud af det, eller whatever, blive inspireret og starte nogle samtaler og lære nogle ting osv., som er sådan lidt mere personlige, hvis man kan sige det sådan. Hvor den første del er sådan meget, nærmest en idrætsdag 2.0. Ja. Jens, David. Ja, to ting. Jeg tror heller ikke, der blev svaret helt på, hvad med sådan folk, som søges bare helt ligeglade med andre. Fordi der findes jo sådan en slags folk. Altså, men så for eksempel, så er de blevet parret sammen, så er det så fordi, at de ikke er kommet sammen med en, de kender, så tager de bare hjem. Hvem er den person, som så er blevet efterladt alene? Og ja, jeg synes da ikke lidt, det forvirrer mig sådan lidt. Fordi... Eller nej, jeg tager det lige efter. Nu er der... Skal vi lige, jeg har fire, der gerne vil sige noget, så skal vi se og konkludere på en eller anden måde. Men den første, det er Asja. Mit spørgsmål er egentlig bare sådan, den første del af dagen, er det så sådan noget som basket og fodbold, I tænker, eller er det både det, men også sådan guitar og klaver og sådan flere forskellige aktiviteter? Og så er det Anton, der var den. Et øjeblik. For at svare på mere spørgsmål. Kan du gentage det? Nå, vi skal have... Ja, det svinder på hele tiden. Det er godt. Ja,
Ja. Det med idræt, det er for at skabe fællesskab og sammenhold. Og krydse noget venskab på forskellige skoler. Så for eksempel, hvis jeg jo spiller fodbold med en eller anden, som går på en anden skole, så skal det være, at vi kommer til at være rigtig gode venner der med fodbold. Og så sammen med det der, med, hvor der er nogen, der taler, det er sådan, at man kan få en indforståelse af, hvordan folk har det, når de oplever sådan noget, eller gennemgår det. Vil du sige noget, Rasmus? Ja, værsgo. Til Jens spørgsmål. Der er jo altid en risiko for, at man bliver sat sammen med en idiot, rent ud sagt. Det kan man jo ikke lave om på. Fordi nogen er bare sådan. Og til Ashas spørgsmål. Nej, det er også sådan noget, vi har tænkt os at spørge, om musikskolen også vil være med til arrangementet, så det også bliver sådan noget guitar og sang og klaver. Ja, men jeg har også forstået, altså, jeg tror ikke, du kan begrænse med de ting, der kommer frem her, så kan du ikke begrænse, hvad det skal handle om. Fordi så kan man slet ikke holde sådan en dag, for at sige lidt. Det er jo alt muligt mellem himmel og jord. Så det vil til sidst, når vi skal afgøre det her, så vil det jo være et spørgsmål om, vi synes, det er en god idé, at Ungerådet kan gå i gang med at lave sådan en dag, eller lave et oplæg til sådan en dag. Og så må man jo melde ind der, om man er interesseret i det. Jeg tror ikke, vi kan gøre det på anden måde, for at sige det lige ud. Fordi alle emnerne er jo i spil, hvis man vil holde en dag for unge. Man kan komme og fortælle om de problemer, man har. Man kan komme og dyrke noget sport. Man kan diskutere andre ting. Vi kan ikke begrænse det, når I har stillet op på den måde. Men vi gør det lige færdigt. Værsgo, Karima. Okay, jeg kan godt se, måske hvorfor at folk bliver lidt forvirret. Måske er det egentlig også 2 dage og 2 forskellige ting, det handler om. Det ene, det er mulighed for at møde nye mennesker, der har samme interesse som en selv. Og det, jeg tænker, det er lidt ligesom, når man skal til brobygning. Man får sådan en sted med forskellige steder, man kan komme hen, og så skal man tilmelde sig. Det er lidt af det samme. Og det afhænger jo lidt af, hvem det er, der gider at være med til det her. Om kulturskolen gider at være med. Om de forskellige foreninger gider at være med. Og så får man så en liste med aktiviteter, og så skal man så vælge en af dem. Og så møder man så nogen, og så kan man så prøve de her ting af. Eller prøve den her ene aktivitet af. Og den anden del, der er det vigtigste igen, ikke det her med de her 2 og 2. Det er ikke noget med, at tanken var ikke, at man skulle, blive sat sammen med en marker, og så skulle man holde den person i hånden. Det er ikke det vigtigste. Det vigtigste, det var det her med de her oplæg, og det skulle være spændende. For eksempel en tidligere indsats, som kommer og fortæller en personlig historie, og det var det, der skulle gøre det interessant og lærerigt. Ja, tak. Og 2 tilbage, og så stopper vi. Det er Louis først. Ja, det er vigtigt, at I ikke misforstår. Den første del af dagen, det er ikke en sportsdag. Det er ikke sportsgrene kun, at vi tager. Det er aktiviteter. Det kan være lige så meget fodbold, som det kan være billedkunst. Det vigtige er ikke, at du går til noget af det, eller at du bare skal spille fodbold eller male. Det vigtige er bare, at du møder nogle nye mennesker. Så at du får et bedre, sådan, at du møder flere mennesker, så du kan få bedre trivsel, og du kan ikke er så ensom, for eksempel. Så det vigtige er, at I ikke misforstår, at det ikke er en sportsdag, men det er en dag, hvor du kan møde andre mennesker og få det bedre også. Jamen, sådan tror jeg også, det er forstået efterhånden. Det er meget bredt. Og den sidste, det er så Jens David. Værsgo. Jeg tror lidt, at der er blevet skubbet lidt væk fra mit spørgsmål. Mit spørgsmål var ikke, hvad de så gjorde med idioterne. Det var bare mere, hvad de gjorde med folkene, som så var alene. Vil du svare på det? Værsgo, Karima. Men det er jo ikke, fordi man skal rende rundt 2 og 2 og høre på oplæggene. Man bliver delt op i store grupper, og så du skal jo lytte. Det handler jo ikke om, at du skal sidde ved siden af en og socialisere med den. Det vigtigste, det er jo, at du lytter til det her. Så hvis
selvom at man bliver sat sammen to og to for at besvare nogle få spørgsmål, det er en lille del, vil være en lille del af det. Og hvis en person så ender med at pjekke eller gå, så kan man stadig få en hel masse ud at høre på de her oplevelser og erfaringer for de her forskellige personer, vi kom eksempler på. Ja, tak. Vi er nået til vejs ende, i hvert fald med diskussionen. Og det har alle en mening om, kan jeg ligesom høre, hvad det skal være. Men altså det, den måde, jeg kan afgrænse det på til stillingtagen, det er, at der indstilles, det er så med nogle ændringer i det, der stod i forvejen, at Ungerådet arrangerer, altså man skal forsøge på det, i hvert fald komme med et oplæg, til en arrangerer en møde en ung dag, en gang om året fra 7. til 9. klasse. Jeg vil ikke skrive nogen tidsmæssige ting på, det kan I jo ikke, så skal I jo spørge jeres skoler, hvornår det er bedst. Og jeg sagde, det var nok ikke så godt lige op mod eksamen og så videre, men det må I jo afklare på den måde, så I finder nogle dage, en eller to dage, hvor så noget skal finde sted, så det er bedst også for skolens hverdag, at det finder sted. Så det er, at Ungerådet, at det indstilles, at Ungerådet iværksætter en møde nogen dag, en gang om året for 7. og 9. klasse, punktum. Fordi så er det heller ikke begrænset, fordi så kan I jo lave i Ungerådet et oplæg til, hvad det skal indeholde, og det skal være noget af alt det, vi har hørt i dag selvfølgelig, at I skal komme frem med og sige, at det vil vi gerne have. Og så må I jo så gå videre med, hvornår det skal ligge på jeres skoler. Det må være måden at gøre det på, fordi vi kan ikke afgrænse det ud fra alt det, I sagde i dag. Vi kan ikke gå ind og sige, at det må kun handle om det og det og det, når der er mindst 20 forslag i luften. Det må bero på, at I laver i Ungerådet så et nærmere oplæg omkring det. Det tror jeg sagtens, I kan gøre. Og så gå videre med det på det grundlag. Og det skal jeg selvfølgelig høre, om der er nogen, der har noget imod, at vi gør det på den måde. Så er der ikke, jamen så bliver det beslutningen, og den får I som stafet i Ungerådet til at arbejde videre med. Det er en svær opgave, det er jeg godt klar over, men det kan der vel lade sig gøre. Så kommer vi til det sidste forslag. Oprettelse af to klimaklasser. Og det er partiet 13, som det hedder, fremlægger forslaget oprettelse af to klimaklasser. Og hvem står for at fremlægge det? Det gør Hanna. God, Hanna. Jeg vil starte med at sige, at vi har talt om, at vi skal starte to klimaklasser, som vil blive henholdsvis på kryds og tværs af 7. og 8. klasse, og en for 9. klasse. Den 7. og 8. klasse vil bestå af maks 26 elever, og det samme vil 9. klassen også bestå af maks 26 elever. De vil så komme fra de fem forskellige skoler, så altså, 8 af ens privatskole kan ikke være med i det, at det er en privatskole. Klassen, der skal bygges en bygning i egnede omgivelser, som skal være CO2-neutral, da det skal være bæredygtigt. I klassen vil man arbejde med fokus på klimaproblemer og for at udvikle elevernes forståelse for klimaudfordringerne, løsningsmuligheder og innovation på klimaområdet. Meget af undervisningen vil foregå i praksis og inkluderende i forhold til det almindelige folkeskolepensum. Vi har talt om, at der skal kontaktes relevante samarbejdspartnere, for eksempel ministerier, eksempelvis landbrug, miljø og fødevareministerier, eller minister, eller selvstændige, der før har lavet forretning med bæredygtighed. FN og Ungdomsbyen osv. kunne også være en mulighed for en samarbejdspartner for at få det her op at stå. Jeg tænker, det er det, jeg vil sige til at starte med. Og så, ja. Vi starter
Jeg skal lige høre, om der er andre fra gruppen, der vil sige noget, selvfølgelig. Er det Sebastian? Ja, sko. Det kommer til at foregå igennem hele 7. og 8. Så du kommer ikke til at gå i normal skole, så det der, så selve klimaklassen, det bliver der, hvor du går i skole. Derfor vil der selvfølgelig ud over alle de naturfaglige ting, som lave en vindmølle eller et eller andet, så vil vi selvfølgelig også have dansk og matematik, så man også har mulighed for at kunne klare sin eksamen og så videre. Tak. Og det var Vanja også. Og ja, vi tænker, ud fra den her klasse, så vil de et par gange om året kunne tage hen til de yngre klasser, som for eksempel 0. klassen, og sådan have en dag, der for eksempel hedder Fælde 3 Plant 2, hvor de ligesom giver dem lidt intro for, hvad det er. Det behøver ikke nødvendigvis at være 0. klasse, det kunne også være 5. klasse eller 6. klasse, men hvor de ligesom giver dem lidt intro for, hvad det er, der foregår på den her, det er en skole. Det er bare en anderledes form for skole. Ja. Louis? Jeg har et spørgsmål, der lyder på, vil det ikke lægge for meget vægt på det ene fag, at lave en hel klasse kun om det? Jeg tænker, I siger godt nok, at der også vil indgå dansk og matematik i det, så du også har en normal skole, men vil det være nok i forhold til at kunne gå videre med det, når du lægger et helt fag til en klasse? Til spørgsmål. Ja, tak skal du have. Og så har vi, det var Sofus her. Ja. Jeg er nysgerrig på baggrund af hvilke kriterier skal man visiteres til en sådan klasse? Ja. Det er Hanna igen, værsgo. Så vil jeg starte med at svare på Louis' spørgsmål. Det er, altså, du spurgte, om man kommer til at lægge for meget vægt på et fag. Og i forhold til, for eksempel, som Sebastian nævnte før, at man kunne altså være med til at prøve at bygge en vindmølle, eller, og der bruger man jo matematik og fysik og ja, alting, for det bliver ligesom tværfagligt, så du kommer ikke kun til at have fysik, kemi og biologi og geografi, men det bliver blandet ind, så dansk og matematik og historie og alting kommer til at blive blandet ind i de her projekter, som klasserne kommer til at lave. Så for eksempel kan man også, vi har talt om, at man kunne være med til at udvikle en bæredygtig energikilde, eller man kunne få besøg af relevante og bæredygtige selvstændige, som kunne være med til at komme og holde et oplæg, eller komme ud, hvis man havde madkundskab, og være med til at forklare, hvordan man kunne bruge ens ressourcer til mad, til at lave bæredygtig mad i forhold til, til den relevante undervisning. Og selvfølgelig, man skal have folkeskolens pensum, fordi det er jo stadig folkeskolen. Så. Det var Jens. David? Det er to spørgsmål. Vil det så kunne være, at det folk, der bor i Ishøj, der vil kunne gå i den her skole? Og det andet spørgsmål var sådan, at vil det ikke være bedst, hvis det både var 7. klassen for sig og 8. klassen for sig? For det ville virke sådan lidt problematisk, hvis det var begge og klassetrin. Jamen, du kan ikke, vi skal lige slå fast, du må, det er jo ikke lovligt at blande klasserne på den måde. Så det vi er nødt til at tage hensyn til, det kommer I jo også til i skolevæsenet at gøre. Du kan ikke blande linjerne 7., 8. og 9. klasse, men vi skal nok vende tilbage til, hvad man så kan gøre. Det er simpelthen ulovligt at gøre. Så har vi Rasmus. Altså, I siger, det skal jo være miljø- eller klimavenligt, men hvis det for eksempel skal ligge i en skov, så er det jo ikke klimavenligt at fælde træer for at så bygge den her. Hvor skal det så ligge? Ja. Vanja? Jeg vil lige starte med Jens Davids spørgsmål. Til udgangspunkt vil vi lige sige, at vi synes, projektet skal starte i Ishøj.
Men det kan hurtigt udbrede sig til andre steder, hvis vi ser, at det er en god idé, og vi får rigtig meget ud af det. Så ja, i starten tænker vi lige, at det skal starte i Ishøj. Og jeg kan ikke dit navn, men svaret på dit spørgsmål vil nok være, at det skal være miljøvenligt. Altså selve det sted, som vi skal gå i skole. Ikke? Men det behøver ikke at være en skov. Det kan også være tæt ved havet, ligesom der er sådan et naturcenter dernede. Ja, så det svarer på spørgsmålet. Ja, tak. Og så er det Miriam. Der var et spørgsmål, om det var nok, altså undervisning og så videre. Det vi tænker er jo, at det skal være tværfagligt. Men altså, det er jo ligesom, der er også nogle, 10. klasser for eksempel, så, hvor det er, at de har mere fokus på noget andet end de normale fag. Så at de ligesom, de blander fagene, og så nogle gange, så kan du have noget mere af det. I det her tilfælde handler det om det klimavenlige. Så ja, det er lidt at tage inspiration fra de skoler, der gør den slags. Ja, sådan, så de ligesom forbereder dem på. Fordi hvis du skal gå i den her skole, så skal du være interesseret i klimaet og i at ændre klimaet. Så automatisk så vil du også sige, at du må sikkert senere i dit liv have et eller andet med klimaet at gøre. Så ja, det her vil bare ligge op til at hjælpe dig med at finde din retning. Ikke? Og så i forhold til, om det var Ishøj. Altså, den nuværende skolereform har jo taget udgangspunkt i Strangoskolen her for Ishøj. Så Ishøj har jo altid været, de seneste par år været en skabelon for, hvordan skolen skal se ud. Så det ville ikke være noget nyt, hvis Ishøj endelig gik forrest med sådan en her skole. Og nu er klimaet op at køre, og det er noget, vi alle sammen snakker om, så det kunne være en fed idé og sådan der, at skabe noget helt nyt, et helt nyt koncept. Så ja. Ja. Vi hører lige nogle flere. Sebastian. Der var nogen, der spurgte til visitationen, og hvad kravene var for at komme ind. Der vil vi sige, at der vil sætte for dagtilbud og uddannelse. De er lidt mere professionelle til det, og det vil de udarbejde, hvordan man så kommer ind og kommer med. Og vi tænker, at der kommer til at være 25 elever, 26 maks i en klasse, omkring 5 på hver skole. Ja, ja. Ahmed. Kommer det her projekt ikke til at være meget dyrt? Kører videre. Og Louis igen. Til Sebastians svar lige før. Jeg tænker, I siger, at I vil tage 5 fra hver skole, men vil I så bare hive dem ud fra deres nuværende klasser? Og så også et spørgsmål, jeg også har et andet spørgsmål. Hvad hedder det? Jeg forstår udmærket jeres idé om det her, men hvorfor vil I lave en ny skole, i stedet for bare at lægge det her klima mere ind i de andre fag, vi har i forvejen? I stedet for at lave en helt ny skole og trække de andre fag over i den. Det er min spørgsmål. Tak. Karima. Ja, jeg har 2 spørgsmål. Det ene det er, hvad nu hvis der er ikke nogen, der gider at deltage i den her skole? Og det andet det er, man har jo allerede naturvidenskabelige fag, biologi, geografi i skolen. Diskuterer man så ikke de her problemstillinger vedrørende klima? Hvad er forskellen ved, man snakker om det her i den normale folkeskole, og så lige pludselig skal til at oprette en hel skole kun til de her problemstillinger? Er det fordi, I skal have flere ressourcer til det? Og hvor skal de ressourcer komme fra? Det er skolevæsenet, der skal også være. Ja. Værsgo, Hanna. Ja, jeg blev bare sådan. Ja. Der blev spurgt om man skulle hive vedkommende, der ligesom skal ind i de her nye klasser, man bare skulle hive dem ud af deres nuværende klasser. Og altså pointen er, at vi vil gerne have, at dem som kommer ind, eleverne som kommer ind i den nye skole eller nye, det er jo ikke de nye klasser skal være, de skal være selvvalgt, at de gerne vil det her, for det skal være nogle engagerede elever, som gerne vil og har lyst til at prøve
at finde løsninger på, hvad vi kunne gøre bedre, og hvordan ligesom, det skal udvikles. Så ja, og så blev der spurgt om det var dyrt, hvor dyrt det ville blive. Og altså, vi kan jo kun komme med et kvalificeret bud, men altså, der er ikke rigtig... Altså, det kommer til at koste penge at bygge klasseværelset eller skolen. Og altså, så vil det koste penge at hyre lærere ind. Men det er derfor, vi har talt om, at vi skulle have nogle samarbejdspartnere, som kunne være med til at finansiere det her, så det ikke vil blive lige så dyrt for kommunen. Så ja. Vanja? Ja. Forskellen på den her skole og normal skole kommer nok til at være, at når vi snakker om matematik, så kommer det til at være noget meget mere sådan relevant inden for klima. Sådan for eksempel, så skal de bygge deres egen vindmølle, eller det kunne være alt muligt forskelligt. Det er meget mere praksisnært. Og grunden til, at vi ikke bare gør det på de normale skoler, det er, at det ikke er alle, der vil være med til det her. Og vi tænker, at det i udgangspunkt kun skal være til dem, der vil være med, og ikke sådan noget, man bare tvinger eleverne til at gøre. Og vi går ud fra, at der gerne vil være nogen, der vil deltage, og må ikke vi nok skulle tjekke op, om der er nok, der vil deltage, før vi begynder projektet. Ja, værsgo Rasmus. Når man bliver valgt sådan her skole, kommer det så til at være gratis, eller som det nu er på folkeskoler, kommer det til at være ligesom på folkeskoler, hvor man kommer, og så betaler ens forældre lidt mere i skat, eller... Ja, det var da et godt forslag, hva'? Ja, det var en måde, men det er ikke sikkert, at det bliver sådan jo. Værsgo, Karima. Men hvad med, at det her det bliver oprettet som et ekstra valgfag, eller noget, man kan gøre i fritiden og gå til, og så skal det bare handle om klima, i stedet for, at man blander fagene ind i det, således at man ikke lige pludselig i 7. klasse skal skifte til en ny skole og væk fra sine, klassekammerater og så videre. Men det er du fuldstændig ret i det her. Selvfølgelig er det svært, men det, hvis jeg skal foreslå noget her, for jeg synes da, at få en klimalinje eller en profillinje på klima, det er jo op i tiden. Det er da vældig fint. Så når vi skal nærme os et forslag, så skal der jo ligge et forslag på bordet, og det må være fælles elevrådet sammen med det center, og det hedder Center for Dagtilbud, der skal lave et forslag om for eksempel, det er jo ikke meget, der skal afgøre det, men for eksempel at lave en profillinje på en af skolerne som en klimaklasse. Men når man skal gøre det sådan, skal jeg ikke gøre mig klog på, hvordan man skal formulere det, men når man skal gøre det sådan, så skal man jo allerede for 6. klasserne vælge. De elever, der går i 6. klasserne, skal jo have mulighed for at vælge den linje. Der er jo ingen, der ved, om sådan en linje bliver fyldt op. For det skal jo gælde for 7., 8. og 9. Og I kan jo komme i den situation, at det bliver en bragende succes med én klasse, men hvis I laver 2, vil den ene stå gabende tom. Det skal man også ligesom tage med. Men det er værd at undersøge på den her måde. Det kan jo tidligst være for skoleåret 2021. Men jeg synes, det er et genialt forslag. I kommer med et forslag, som er op i tiden, og som man da bestemt skal prøve af på denne her måde. Det tror jeg da også, vores byråd her i byen vil synes var en smadergod idé at prøve af på en eller anden måde. I har stillet noget, som er svært, men sagtens kan lade sig gøre på denne her måde, jeg synes. Og tak for det. Man skal virkelig tænke sig godt om her, ikke? Også som borgmester. Men... Nu er det bare mine tanker her, vi skal afgøre det et lille øjeblik, men det er måden at komme videre, og man skal jo ikke sidde og skyde sådan et forslag ned, fordi det er jo et forslag, som er oppe i tiden, at vi skal beskæftige os mere med klima og miljø, og det kan man netop gøre på nogle af de måder, jeg lige har skitseret. Om et lille øjeblik skal vi nok gøre det færdigt, men jeg skal lige høre resten, så hvis vi tager dem, der er inde i billedet her, så må I gøre det rimelig kort, så vi kan konkludere på det.
Og så har vi først, står der, nu kan jeg ikke læse dit navn, Mia. Værsgo. Hvad hvis nu man tilmelder sig, men man så finder ud af, at det ikke er noget, og så hvis man godt går ud af klassen, kan man så bare gå ud? Louis. At lave den her skole, det kræver jo, at et vist antal elever kommer til den skole. Men er det ikke lidt vildt at lave den her skole, uden I overhovedet ved i forvejen, om der er nok elever til at opfylde skolen? Jo, det kan de selvfølgelig ikke vide. Men nu tager jeg lige spørgsmålet først, for så får I lov at runde af. Ja, der har beskæftiget jer med det, så er det Jens David og bagefter Sofus, der også vil sige noget. Jeg tror ikke, I forstod mit spørgsmål helt klart. Når jeg mener kommunalt, så mener jeg, at det så kun elever i Ishøj, der kan gå på skolen, eller for eksempel, fordi det lyder som en rigtig god idé, også hvis det, man får det op at køre, men hvis så for eksempel en elev fra Vallensbæk gerne vil gå på den, har han så også lov til det, eller er det kun Ishøj? Altså, hvis der er plads i klassen, er der fuld skolevalg i den? Ja, jamen, hvis der er plads i en klasse, så er der jo frit skolevalg. Det er der vist ingen tvivl om, og sådan er reglerne i Danmark. Så er det dig, Sofus. Ja. Vil det ikke trække de engageret ud af den skole, der allerede er, og så efterlade skolen med en klasse fuld med nogen, der ikke er særlig engageret eller ikke så fagligt god, fordi det vil jo nok også være dem, der er fagligt dygtige. Det hænger tit sammen med, hvor engageret de er. Så jeg tænker, det vil stille dem med nogen, som måske ikke er så engageret i skolen, og måske ikke har et så højt fagligt niveau, uden nogen til faktisk at hive dem op. Ja. Og vi bevæger os opad, så får I ordet til sidst. Miriam, lige et øjeblik, du skal lige have den røde der. Der var den. Nej, den løber ud hele tiden. Den vil ikke lade mig snakke. Hæftig, du trykker. Ja, jeg kan faktisk godt lide ideen med, at det skulle være en linje til at starte med, fordi det er en god måde at ligesom teste af, om der overhovedet er nogen, der gider at være en del af det her. Fordi jeg kunne forestille mig, at i Israel, så er det, og specielt i den her alder, så er det ikke lige klima, man tænker allermest over. Men altså, dem, der har interesse, skal jo selvfølgelig have mulighed for at kunne tage det, altså kunne være en del af det og gå mere i dybden med det. Og så til det der, om man bare kan gå ud af klassen, og om hvem der kan være en del af det, og så videre. Altså, I skal tænke på, at det er en normal klasse. Det er en helt normal folkeskoleklasse. Så hvis der er en fra Vallensbæk, som gerne vil skifte skole, og den kommer til at være i sig, jamen, så skal de være velkommen jo. Det kan vi jo ikke gøre noget ved. Og kan man bare gå... Det er jo også noget med, altså... Kan man bare gå fra en folkeskoleklasse? Der skal også være noget ind over det. Så det er sådan lidt, det er en helt normal klasse, der er bare meget mere fokus på klima. Så ja, det var egentlig bare det. Så er det Sebastian. Rasmus spurgte, om det var gratis at gå her på den her klasse. Og det er det jo, det er jo folkeskole, og folkeskole er gratis at gå i. Så det er ligesom at gå i en anden klasse på folkeskolen. Men det bare handler om noget andet. Man lærer selvfølgelig stadig samme ting, men man lærer også fokusere lidt på klima. Og Mia, du spurgte, om man var bundet til at, ligesom at gå der, hvis man altså fortryder, at jeg gider ikke rigtig at gå her, så har man altså ret til at skifte tilbage til en anden folkeskole i Ishøj. Det er det, jeg havde at sige. Ja, og så er det... De to forslagstillere, han har sagt, men først Vanja. Ja, og så var der en, der spurgte, hvordan vi ved, om der er nok, der vil. Og det er selvfølgelig noget, vi skal se på, før vi sætter det her i gang. Vi har jo ikke tænkt os at lave en bygning og hyre en hel masse medarbejdere, så ikke have nogen elever. Selvfølgelig skal vi tjekke, om der er interesse her i Ishøj om sådan noget med klima. Og hvis der ikke er, så selvfølgelig så skal vi ikke sætte det i gang. Men hvis der er... Som, ja. Ja. Og Anna, nu må I ikke trykke ind mere.
Der er stadigvæk nogen, der hænger, men værsgo, Hanna. Der er blevet spurgt, om man kunne oprette det som valgfag eller som en fritidsinteresse, men jeg ved bare ikke, om der altså, vil være nogen, der vil bruge 2 timer om ugen, eller hvor lang tid man nu har valgfag på, og ja, ligesom være og ja, prøve det her. Men ellers så vil det være en god idé. Jeg ved ikke, så det er jo det samme med at sige, at om der er nogen, der har lyst til at gå i skolen. Det håber vi selvfølgelig, at der er, men om der er en interesse for, at der vil komme et valgfag, det ved jeg ikke. Også i forhold til, at vi får så mange nye valgfag næste år. Der bliver sat nye valgfag ind næste år, så jeg ved ikke, om interessen vil være der for flere nye valgfag. Nej. Ja. Tak for det. Der var 3, der hang i. Ja, systemet, men ja, vi tager dem lige selvfølgelig. 2 tilbage, så er det Tahil først. Tahil. Nu er den der. Yes. Tænker I, at man kan udvikle det til at være en efterskole med naturlinje i stedet for alt det, jeg har sagt? Og så var det Miriam, ja. Ja, den er ikke meget for det. Der var også et spørgsmål om engagerede elever, om det er dem, der kommer på skolen. Jeg tror, at det er lidt svært at svare på, fordi at, altså, hvad er engageret? Er det dem, der er dygtige til naturvidenskab, eller er det dem, der er bare engageret i at være en del af skolen, og altså, fordi der er jo nogen, der er dygtige til alt det naturvidenskabelige, og altså endda klima, hvis det endelig er det. Det er dem, der kommer ind. Og så er der dem, der er dygtige til det humanistiske og det mere kunstneriske. Man kan selvfølgelig godt få klima ind over det, men altså, det er sådan lidt, hvad du definerer som en engageret elev. Ja, det er sådan lidt. Det er lidt svært at svare på. Ja. Hvad var det sidste spørgsmål? Det var efterskole. Du er efterskolen, ja. Ja. Det kan man godt. Det er ikke udelukket. Men nu er vores idé jo bare, at det skal være en skole eller 2 klasser i hvert fald. Så det er det, vi holder os til lige nu her. Så ja. Tak, Hanna. Du startede med at sige noget om det. Vil du også slutte af? Pør ikke gøre det. Men altså, jeg sagde jo, at det er jo et smadret godt forslag, det er. At arbejde med det her tema, det kommer man sikkert til mange steder i Danmark fremover, vedrørende klima. Men hvordan kommer man så i gang her i skolevæsenet i Ishøj? For der, jeg ser ingen grund til, at vi skal begynde at sige, det vil vi ikke have eller ikke have. Man skal arbejde med det og se, om det kan lade sig gøre. Og sådan opfatter jeg også jeres forslag. I har bare taget munden fuld fra starten, han er sagt. Og det gør heller ikke noget. Men det, jeg kunne foreslå for at arbejde videre med sådan et forslag, det ville være, at vi bad Centeret for Dagtilbud og Fælleselevrådet om at komme med et forslag om oprettelse. Jeg kalder det en profillinje. Det kan godt være, det er et forkert udtryk, det må I selv finde ud af, om det er forkert, på en af skolerne med en klimaklasse. Og til sådan en klasse vælger 6. klasserne elever, da det skal gælde i 3 år, 7., 8. og 9. Altså, det kan tidligst altså gøre 2021, men det skal jeg ikke sige her. Men det er sådan, man kan komme videre med det, og så får I det jo op til diskussion. Efter vedtagelse her i Ungerådet får I det op i jeres skolebestyrelser på et tidspunkt. Og så vil det jo køre videre derfra. Ja, det er måden at gøre det på. Og det skal jeg så høre, om der er opbakning til, eller det modsatte. Vil du sige noget, Hanna? Du siger, at det så skal være en linje på en af skolerne,
kommer det så til at være alle skolerne, der kan vælge at komme på den her linje, ja, i 6. Jamen, det bliver det jo. 7. 8. 9. Jamen det bliver det, og det forudsætter jeg. Nu er det ikke mig, der skal lave oplæg, men det forudsætter jeg. Det bliver sådan, at så kan elever fra 6. klasserne jo vælge ind på sådan en linje, hvis den realiseres. Selvfølgelig. Så hvad så med resten? Det ved jeg ikke. Okay. Men det er måden at komme videre på det, med det i hvert fald. Ja. Men det er klart, at hvis der oprettes sådan en linje, så må alle elever fra 6. klasse have mulighed for at vælge sig ind. Hvis det ikke er nok med én klasse, så vælger man 2, ja, hvis der er så mange, der er interesseret i det. Ja. Altså det kan man godt gøre. Så skal man selvfølgelig, der er nogle fag, man skal opfylde, det slipper man jo ikke for efter folkeskoleloven. Det skal man under alle omstændigheder. Men man kan godt, der er ikke noget i vejen for, at en kommune opretter en klimalinje som sådan. Der er ikke noget i vejen for. Det skal bare defineres nærmere. Og Sebastian, hvad siger du? Når man melder sig ind i 7. så, eller i slutningen af 6., så er man der i 1 år. Og så er det i slutningen af 7., man så kan sige, at man er der i 1 år. Det er ikke sådan, at man så siger, at jeg er efter 3 år. Så det er også, sådan, hvis jeg ikke var der det første år, da jeg gik i 7., så kunne jeg godt i slutningen af 7. sige, hey, jeg vil gerne være med næste år, når jeg går i 8. Så det var det, vi havde tænkt. Ja, det må I finde ud af, hvad der skal stå der. Jeg kan jo ikke afgøre, om man skal være der 1 eller 3 år. Altså meningen er, at hvis man går ind i en klimalinje, så er det fordi, man gerne vil være der, indtil man er færdig med skolen. Sådan opfatter jeg det. Også er det rigtigt, hvis man kun er der 1 år og hopper tilbage igen, så har man jo ikke lært noget særligt. Men det kommer frem i sådan et oplæg, det skal det. Og den sidste her, det er... Nej, Gustav vil også ind, ja. Jeg vil bare spørge, om det også ville gælde for privatskolen. Om vi også havde mulighed for at for hvad? Kunne deltage i den der linje. Ja, det gør det vel. Så må de bare melde sig ud af privatskolen. Og ind i folkeskolen, der er vi heller ikke noget imod, jo, selvfølgelig. Det vil, altså hvis en kommune siger, det vil vi gerne satse på, så er det jo det, og tiltrækker det også nogen, som er i privatskole i dag, ikke så langt herfra, måske nogen, der bor her, kommer tilbage igen. Det er de velkommen til. Og så var det... Nå, jeg undrer Jens, mig bare Jens lidt... David til sidst, ja. Jeg undrer mig bare lidt, når du siger, at det må I for eksempel... Du har lige sagt, at det må I finde ud af, er det så fordi, der bliver lavet arbejdsgrupper herefter, eller hvordan? Nej, men det er et oplæg. Hvis man skal videre med sådan en sag, så skal der komme et oplæg, som vores center, der beskæftiger sig med dagtilbud og skoler, de laver sammen med fælles elevrådet. Og jeg sagde, så må, og ud fra det, vi har diskuteret her i dag, så skal det dreje sig om, om man kan oprette en linje, jeg kaldte det en profillinje, man må meget gerne finde et andet udtryk, på en af skolerne med oprettelse af klimaklasse eller klasser, det kommer an på, hvor mange der er interesseret. Og hvis det falder i god jord, når I diskuterer det på jeres skoler og skolebestyrelser, så skal eleverne jo fra 6. klasserne have mulighed for at vælge sig ind på sådan en linje. Så det bliver taget noget til skolebestyrelsen, eller hvad det er? Jamen det kommer alle af. Det er sådan et spørgsmål ved alle sammen. Altid vil blive diskuteret i en skolebestyrelse også. Det skal det jo. Okay. Det er et større forslag, men det er en nyhed. I har bedt om man kunne arbejde videre med den, og det kan man da godt. Det er svaret. Og her er en model for, hvordan man kan gøre. Og jeg vil ønske jer held og lykke med det, det er faktisk et rigtig godt forslag. Nej. Det har vi vedtaget og skrevet ind. Og der var også andre udmærkede forslag, som man kan arbejde videre med her i dag. Og det gør vi så. I skal have tak for jeres store indsats hele dagen lige fra i morges. Jeg er da sikker på, at dem, der beskæftiger sig med skolepolitik her i Ishøj Kommune, de lærer også noget nyt af sådan noget. I hvert fald har I fremført nogle nye idéer. Vi kendte ikke dem alle sammen før, lad mig sige det på den måde. Så tak for indsatsen, tak skal I have, og vi slutter byrådsmøde, unge byrådsmøde her i dag. Tak for det.